Hvor mange Coca-Cola-aktier skal man eje for at kunne få gratis cola resten af livet? I den her video vil jeg vise dig, hvad det kræver at få Coca-Cola-virksomheden til selv at betale for dit personlige forbrug af brusende vand med mørk siop resten af tilværelsen. Hvis du er ny investor, så bliv hængende, fordi til sidst vil jeg også forklare, hvordan investering kan bruges til at tjene penge, mens du sover. Videoen er sponsoreret af ej, det er den ikke. Heller ikke Coca-Cola. Og det er heller ikke nogen opfordring til hverken at købe cola eller Coca-Cola aktien. Hvis du nogensinde hører nogen anbefale enten køb eller salg af en specifik aktie, så vil jeg anbefale, at du bare vender dig om og går. Da jeg startede med at investere for ca. 10 år siden, der var det, der i første omgang fangede min interesse. Ideen om, at man kunne få sine penge til at arbejde for sig, i stedet for, at man selv er den eneste, der gør det. Jeg lærte som helt lille værdien af at spare op for at skabe flere muligheder, men der var aldrig nogen, der fortalte mig, at man kunne gøre noget med den opsparing. Min beskeden opsparing lå altså i mange år blot og hvilede sig, og i takt med, at jeg langsomt forsøgte at gøre den større, så skete der noget i det skjulte. Den blev lige så stille spist af inflation, altså prisstigninger i samfundet. Og den eneste måde, man kan bekæmpe det på, det er ved enten at bruge sine penge hurtigt, eller ved at investere dem. Men det at bruge pengene hurtigt kan ikke ligefrem kaldes en opsparing. Netop fordi mine aktieinvesteringer er så langsigtede, så har jeg også nogle penge, som jeg ikke putter i aktiemarkedet. Men jeg har ikke lyst til, at de penge de bare skal stå på en støvet konto og blive spist langsomt op af inflation. Så derfor gør jeg det med nogle af dem, at jeg har dem på en opsparingskonto inde på platformen Freedom24. Her der får man en rente på sine penge, og de udbetales dagligt. Så her kan du se alle de grønne tal herude. Det er mine renter, der lige så stille bare tækker ind hver dag og de penge, de er altså ikke bundet. Jeg kan flytte dem frit fra dag til dag, som det passer mig, og som kunde, der er man forsikret gennem The Investor Compensation Fund for op til 20.000 euro. Lige nu ved at bruge mit link, så får du adgang til den her kampagne, de kører, hvor du kan få op til 20 gratis aktier ved at bruge de her forskellige promo codes. De har forlænget tilbuddet til den 31. oktober, og hver aktie du får, kan have en værdi fra 3 dollars og helt op til 800 dollars. For at kunne få til det, de her gratis aktier, så kræver det, at du minimum indsætter 5.000 euro på platformen. Og selv hvis dit indskud ikke kvalificerer til nogle af de her gratis aktier, så kan du stadigvæk få adgang til at handle aktier billigt og få de her gratis konti med renter på. Investering kan generere en ekstra indkomst, som på lang sigt kan ende med at blive langt større end, hvad vi selv kan nå at tjene ved at arbejde. Den her ekstra indtægtskilde kan give os mere luft i økonomien, mere kontrol over eget liv, og ikke mindst mere frihed og flere muligheder. Muligheder for at handle og agere i verden i overensstemmelse med, hvad vi finder mest meningsfuldt. Det er ligesom cola ret lækkert. Mere selvbestemmelse over eget liv, det betyder, at man kan gøre noget fornuftigt med sine penge. Som for eksempel at arbejde mere med noget, man holder af. Tilbringe mere tid sammen med familien. Købe oplevelser. Eller ligesom jeg har gjort. Starte sin egen virksomhed. Men man kan også bare hælde dem skødesløst i gabet via flaske- og dåseformede beholdere. Og det er netop det, vi skal se nærmere på, både for et moderat forbrug af læskedrik og for et forbrug af cola hver eneste dag. Jeg har taget et kig på Warren Buffets portefølje, og et af de selskaber, han har flest aktier i, det er Coca-Cola. Hans allerstørste beholdning det er det afbitte æble med omkring 46%, men på fjerdepladsen med omkring 7%, der finder vi altså det røde, søde Coca-Cola deler deres overskud med investorerne i form af udbytte. De udbetaler 48 cent per aktie i kvartalet, hvilket svarer til 1,92 dollars per aktie om året. Mens jeg optager den her video, der er prisen på en Coca-Cola-aktie 61,93 dollars, hvilket betyder, at deres udbytteprocent ligger på 3,10 procent. Det betyder, at for hver 100 kroner, man køber Coca-Cola-aktier for, så modtager man årligt et udbytte på 3 kroner og 10 øre. Aktien er en såkaldt dividend king, fordi den har øget sit udbytte hvert eneste år i mere end 50 år i streg. Coca-Cola har allerede stort set spredt sig ud i alle lande i hele verden, og det er meget normalt, at når selskaber bliver så store, at de har svært ved at skabe mere vækst ved at geninvestere overskuddet, så vælger de i stedet at udbetale det eller en del af det til investorerne. Det gør dem ikke nødvendigvis til en hverken bedre eller værre investering end aktier, der ikke udbetaler udbytte, men det giver os en sjov mulighed for at estimere, hvor mange aktier det vil kræve, for at udbyttet vil kunne dække vores personlige forbrug. Lige nu er vi over 8,1 milliarder mennesker i verden, og Coca-Cola sælger mere end 2,2 milliarder produkter om dagen. Det betyder, at lidt over hver fjerde verdensborger drikker rød cola eller et af deres andre produkter hver eneste dag. Det er blandt andet inklusive verdens mere end 650 millioner børn under fem år, samt Cuba og Nordkorea, som er de to eneste lande i verden, som ikke har adgang til Coca-Cola. Så tallet for dem der kan drikke cola er højere. Og der er også meget forskel på forskellige landes indtag. I Chiapas i Mexico er cola billigere end vand. Her drikker de 12 flasker om dagen i gennemsnit. Her drikker de fattigste cola til alt lige fra morgenmad til bryllupper, og de har endda en kirke som er blevet navngivet Coca-Cola kirken, hvor præsten har udskiftet vin med cola og hvor Coca-Cola også bliver brugt som offergave. Kan vide, om det er derfor, at det skal blive så meget værd. 12 flasker om dagen, det er voldsomt, og det ville koste et sted mellem 13 og 1400 kroner om måneden i Danmark. Jeg har selv forsøgt at estimere nogle lidt mere realistiske scenarier for forbrug. Vi kan prøve at starte med at se på, hvad det ville kræve at få dækket et forbrug på 1,5 liter cola om ugen. Jeg ved ikke, hvor meget cola danskerne drikker, men det kunne måske svare til, at man ikke drikker cola i hverdagene, men så popper en flaske med bobler hver gang det bliver weekend. 1,5 liter cola kan typisk købes for 16 kroner i et supermarked eller for 12 kroner, hvis den er på tilbud. I eksemplet skal vi bruge 1,5 liter om ugen, så altså 52 flasker om året. Til normal pris vil det koste 832 kroner, og til tilbudspris vil det koste 624 kroner. Vi skal altså finde ud af, hvor mange aktier vi skal eje, for at vores udbytte kan dække den omkostning. Når man modtager et udbytte, så beholder man ikke alle pengene selv. Der skal nemlig først lige afleveres en portion til skat. Udbytteskatten i Danmark er det samme som aktieskatten. Og den ligger på 27%, hvis beløbet er under 61.000 kr om året, og 42%, hvis beløbet er over. De her 61.000 kr, det er også det man kalder for progressionsgrænsen. I vores scenarie her skal vi altså betale 27% i skat, og det skal der tages højde for. For at få 832 kroner udbetalt, så kræver det et udbytte på ca. 1140 kroner før skat. Køber vi det hele til tilbudspris, så skal vi kun have 624 kroner udbetalt, hvilket svarer til et udbytte på 855 kroner før skat. En Coca-Cola-aktie koster 429 kroner og udbetaler 13,31 kroner i udbytte om året. For at kunne købe til normal pris, så kræver det altså, at vi ejer 86 aktier, hvorimod det til tilbudspris kun vil kræve 65 aktier. Det vil koste henholdsvis 36.762 kroner og 28.000 kroner. I det billigste scenarie er det altså muligt at få dækket det her Coca-Cola-forbrug resten af livet for under 30.000 kroner. Hvis aktien så også stiger i værdi, så vil man også oven i det tjene nogle penge ved siden af. Det kan man ikke vide, om den gør, og i så fald heller ikke, hvor meget den gør. Så derfor er det nemmere at lave beregningerne baseret på udbyttet alene. For selvom der i virkeligheden heller ikke er nogen garanti for, at udbyttet vil fortsætte for altid, så har det en lang historik bag sig, og det giver os et konkret tal lige nu, som vi kan forsøge at regne ud fra. Hvis vi ønsker at skrue en ekstra sød tand op for hanerne, så kan vi se på, hvad det ville kræve at få udbytte nok til at kunne drikke cola hver dag. Det ved jeg ikke, hvor glad ens BMI og tænder ville være for, men for eksempel skyld, så lad os prøve at se på, hvad det ville kræve at kunne få en gratis dåse cola hver dag resten af sit liv. Jeg har selv i flere perioder haft et ret stort forbrug af Pepsi Max, undskyld røde. Og selvom der ikke er sukker i, så er der stadigvæk en hel masse syre i. Men nok om sundhed og videre til, hvordan det her læskende overforbrug vil kunne finansieres billigst muligt. Vi ser på 0,33 liter dåsekola, og køber man dem i rammer af 24 styk, som koster 92 kroner, så kan vi presse stykprisen ned på under 4 kroner per dåse. Kører vi en tur over grænsen til Flækgård, koster det i stedet kun 59 kroner for en ramme, og stykprisen bliver her kun ca. 2,5 kroner. Det vil koste henholdsvis 1.399 kr. eller 897 kr. Før udbytteskat vil det derfor blive enten 1.917 kr. eller 1.229 kr. Det svarer til 145 aktier, hvis man køber sine rammer i DK, og 92 aktier, hvis man køber dem i Deutschland. Aktierne vil koste henholdsvis 62.251 kr. og 39.647 kr. Vælger man den billigste løsning og kan på magisk vis skaffe gratis benzin, så kan man altså for under 40.000 kroner fylde svælget med professionelt branded boblevand hver eneste dag resten af tilværelsen. Det skal selvfølgelig sammenholdes med, hvad alternativet er. Altså, hvad nu hvis man i stedet bare havde købt Coca-Cola løbende? Havde man det, så skulle der faktisk gå hele 45 år, før det ville begynde at blive dyrere. Men her skal vi så også huske at tage højde for, at investerede penge de jo ikke er forsvundet. Det sjove er jo, at i modsætning til, hvis vi købte produkterne for penge, vi har tjent ved at arbejde, så vil pengene være væk bagefter. Men når aktierne betaler for forbruget, så har vi fortsat aktierne bagefter, som vi enten kan lade fortsætte med at arbejde, eller sælge og så få penge ud igen. En anden vigtig overvejelse er også, at afkast ikke kun består af udbytte, men også af en eventuel kursgevinst, som vi kan realisere ved at sælge aktien senere. Hvis vi i stedet for bare en enkelt aktie som Coca-Cola ser på hele markedet, så er det i gennemsnit sted med omkring 7% om året, hvis vi ser tilbage på en tilpas lang tidshorisont. Det er ikke et fast beløb på samme måde som et udbytte eller en rente, men hvis vi lidt forsimplet forestiller os, at vi rent faktisk fik et årligt afkast på 7%, så kunne vores colaforbrug blive dækket med en langt mindre investering. I så fald vil det kun kræve omkring 12.200 kr. at få 1,5 liter cola hver weekend, og 17.500 kr. at få en dåse cola hver dag resten af livet. Det er markant mindre end de 28.000 kroner og 39.000 kroner, det ville kræve, hvis vi kun købte Coca-Cola-aktier. Siden penge er fungible og ligeglade med, hvor de kommer fra, så er der ikke noget særligt i, at Coca-Cola specifikt er dem, der betaler for gildet. Udover det selvfølgelig er en sjov tanke, at man kan få store virksomheder, som leverer produkter, til at levere dem gratis. Så frem man blot køber deres aktier i stedet for deres produkter. Det giver fin mening, fordi når man køber aktier, så bliver man jo medejer af virksomheden, og dermed får man også ret til en andel af virksomhedens overskud, når den sælger varer. Da jeg startede økonomichefen her på YouTube tilbage i 2020, der var den her video en af de oprindelige 280 der, jeg havde stående på en liste. Jeg synes, det er en fascinerende framing af investering, som måske på overfladen kan virke lidt fjollet, men som et eller andet sted fundamentalt set illustrerer meget godt, hvad det er, det hele handler om. Vi kan betale for vores livsstil på forskellige måder. Ved at arbejde bytter vi vores tid til penge, og de penge kan så byttes til noget andet brugbart, enten nu eller i fremtiden. Bytter vi en del af pengene til aktier, så opbygger vi en ekstra indtægtskilde, som ikke er afhængig af videre tidsforbrug. Vi kan lade verdens største og mest succesfulde virksomheder arbejde for os, så vi ikke selv er de eneste, der gør det. Der sælges varer døgnet rundt, og det er derfor, vi som investorer også tjener penge, mens vi sover. Hvis markedet ellers går op, ellers så mister man. Og det kan nemt ødelægge selv den sødeste og bedste søvn, hvis ikke man har styr på, hvad man laver. Økonomi er meget individuelt, og hvad du vælger at bruge dine penge til, det er helt op til dig. Med investering er der frit valg og cola på alle hylder. Husk tilbud fra Freedom24, hvor du kan få op til 20 gaveaktier ved at bruge mit link ned i beskrivelsen. Pas rigtig godt på dig selv, indtil vi ses igen her næste gang på internettet.